Jeg vil prøve at vise, hvordan jeg laver en forside til en tømmerside fra start til slut. Og I kan downloade det, eller ikke downloade det, men I kan kopiere linket til projektet nede i beskrivelsen. Jeg bruger det program, der hedder Framer. Det er gratis. Du betaler kun, når du ligesom tilslutter et domæne til din hjemmeside. Men ellers så kan du se din side øh, helt gratis. Bare publish den og bygge på den. Det eneste, jeg har sat op på det her projekt, det er de forskellige skrifttyper, da det tager lidt lang tid, og jeg ikke sidder og bruger en halv time på at sætte det op. Men det er super nemt, man kan bare sætte dem op her. Men vi har nogle forskellige overskrifter, og så nogle forskellige bare skrifter i forskellige størrelser. Øhm, ja, men ellers så er der ikke noget, der er sat op herinde. Jeg har bare lige bygget den første stack her, bare lige sådan, at man ikke var helt lost fra starten af. Til at starte med, så fyrer vi bare lige et billede ind til at fyre. De billeder, jeg bruger, det er fra, dem har jeg fået lov til at bruge fra en tidligere side, jeg har lavet for dem. Og den ligger faktisk live, så den her den bliver ikke rigtig brugt. Eller den skal ikke bruges, den her side, men jeg skulle alligevel have lidt billeder til det her projekt, så jeg tænkte, at det var meget godt at bruge. Så skal vi ligesom have hans overskrift der. Din, lev, din leverandør til alt i her. Og så det der er smart her, der så hernede, så kan vi bruge de her overskrifter her, som vi ligesom har brugt. Derudover så har jeg også lige sat nogle forskellige farver ind, som jeg tænker, vi skal bruge senere. Tit, når jeg laver headings her, så kan jeg godt lide at, hvis vi lige prøver sådan her, fill, vent, jeg skal teste. Lige at give, at der kommer, jeg skal lige se, hvor har vi sat den her. Sådan der. Og så relative 100. At der kommer sådan, jeg kan lige vise, hvordan det kommer til at se ud, men at den ligesom bliver sådan lidt sløret, hvis vi gør sådan der, hvis vi lige prøver 30, måske 50, sådan der, og så er vi lige herover, ja, den her, skal vi selvfølgelig lige gøre sådan her, lige på et billede her, ellers så fungerer det ikke, og det, vi tager det her, er det vi havde før? Ja, lad os bare køre med det her. Og så lige sætte for, ja, sådan der. Måske vi faktisk bare gør den her til sort. Og så 50 her. 70. Fordi så billedet er der stadig, men skriften er ligesom ikke sådan alt for meget i vejen. Og den skal selvfølgelig have filled her. Så skal vi lige se, fordi at det første man ser, det er heading. Så til at starte med, så skal vi nok også have lavet en nav bar her oppe i toppen. Jeg plejer bare at gøre sådan her, og så lave add stack, for ligesom at man har det. Den skal være, hvor høj skal den være? Den skal være 38 eller 50. Faktisk nok lidt højere. 80. 60. Og inde i her, der skal vi have deres logo. Det har vi her. Her. Logo. Og det skal så lige være 50 gange 50. Det er smart, er det ikke? 100 gange 100. Det er okay. Og det skal selvfølgelig det skal selvfølgelig ikke være, det skal selvfølgelig være, skal jeg lige tænke mig om, vi skal lige sætte den her til fixed. Sådan der, ja. Og så skal den her, skal måske lige lidt højere op til 50. Og er billedet, det er ikke PNG. Fedt. Jeg prøver lige at se, om vi har billedet i PNG. Det er så her. Ja, for jeg har lige uploadet det her. Lad os håbe, det virker. Yes, meget bedre. 70 gange
det er stadig for småt. Hvis vi lige låser den her. Ja, meget bedre. Okay, så skal vi have deres logo heroppe. Hvis vi lige kalder den her for logo, og lige gør det til en stack. Så skal vi også have... Skal jeg lige tænke mig om. Så skal vi have noget tekst her. Den laver den så selvfølgelig hernede. Den skal så herop. Sådan der. Der skal være... Til at starte med, så skal vi lige gøre sådan her. Sådan der. Der skal være en, der hedder omkring os. Så, hvad skal der ellers være? Kontakt os. Og... lad os bare køre med de to her nu. Okay, så den her, den skal have en fixed fit content. Og den her, den skal have fill, det måske selvfølgelig også lidt. Vi skal også lige lave en knap her inde i, hvor der står kontakt os. Hvad skal der stå? Lad mig lige skrive. Nu gik den ikke. Kontakt os. Så ændrer vi den her til noget der. Bare så der står noget. Okay, så den her, den skal også være til fedt. Og så tror jeg lige vi ændrer... Nej, fedt. Vi kunne egentlig også gøre det, at vi gør det her til et grid, sådan der. Og så tilføjer 5 her. Så logoet fylder 1. Den her, den fylder 3. Og knappen fylder 1. Ja tak. Hvis vi lige laver en stack indeni her. Fordi så tænker jeg, så kan vi gøre den her til en farve. Så skal vi så lige lave en stack mere her. Sådan der. Er det så den her, der har fixed, eller den her relativ? Den her, den skal have fixed. Sådan der. Den skal så naf her. Så skal vi lige tænke os om. Den her nede. Sådan der. Og så kontakt os her. Vi skal have lavet... det irriterer mig, når jeg klikker hver gang, at jeg ikke klikker op på det her. Til at starte med, så skal vi lige have sat den her til tekst. Medium. Ja, det er fint. Så skal vi også lige tilføje. Er det hvid, der er movet? Så skal der lige være noget gap her. 24. Og så kontakt os knappen her. Der skal være padding top. Der skal være 12. Og så i hele den her, der skal vi have noget padding her. Der skal være 24. Eller er det den her, der skal være det? Padding 24. Og der skal lige have et max width på fix. Sådan der. Så begynder det lige noget. Så den her, den skal vi næsten fylde sådan her med den der. Eller at den er lidt mere deres logo. Så det inde i skal jo så nok lige laves til. Det er også meget. Det er måske fint. Ja, sådan der. Knappen, den er stadig lidt stor. Så må vi bare lige være sådan der. Og så skal vi lige fix 50. Den behøver ikke lige at være så stor der. Kontakt os. Det er måske medium, det er måske ikke movet. Det kan være, den skal være. Det ser måske ikke så lækkert ud. Sådan der. Og så skal vi lige give den noget hernede. Sådan der. Så kan vi altid lave knappen federe. Hvis vi prøver at se. Fordi sådan der. Nu sker der selvfølgelig ikke så meget, når man klikker, og
Okay, vi har givet den forkerte max. Vi har givet... Det er selvfølgelig den her, der skal have farven. Darker Grey 40. Og den her, den skal ikke have noget. Så kan vi prøve at gøre sådan der. Refresh. Ja. Hvis den her, hvad har den? Den skal selvfølgelig have... Den skal selvfølgelig gøre sådan der. Hvordan ser det ud nu? Ja, så skal vi lige gøre sådan der. Nu burde... Nej, det gør det selvfølgelig ikke. Center. Nu skal vi lige prøve at se, hvorfor den gør sådan. Vi skal lige se, hvorfor den trækker den til siden. Det er da sådan lidt irriterende. Det her, det burde jo være... Det burde den jo trække. Det er den her, det vi skal pille ved. Center. Det var mærkeligt, hvorfor den gør det. Ja, selvfølgelig telefondelen her, den skal lige fikses senere. Men hvorfor gør den det? Er det... What? Det giver ikke mening. Sådan der. Nu ligner det, at den holder sig i midten. Når den... Man skal selvfølgelig lige fikse, at når telefonen her, den rammer der, så bliver det fikset. Men nu bliver den i midten, og den vokser max herude tynd. Så skal vi selvfølgelig lige have lavet, så de her ude, de er de linker. Nu linker den bare lige her. Prøv lige at se. Lige prøv at se, hvad der sker. Nu snyder den også lidt. Jeg ved ikke, om det er fordi, at vi er på den her side. Hvis vi bare prøver at linke til google.com. Nej, der skal... Den er det fordi, den er lavet forkert. Hvid, grey. Det er måske fordi, man ikke ser den så meget. Den her stil ikke, hvis vi lige prøver her. No. Sådan der, nu når man holder over her, så kan I se, så ændrer det sig, som om at det er et link, man er ved at klikke ved. Vi skulle lige ændre, så det her nede, det var sat op lidt anderledes. Hvis vi lige prøver at gå herop igen, så kopierer vi bare lige sådan her. Nu linker de bare lige alle sammen til Google, men så når man ved, det er et link, de skal jo så linke til andre sider på siden. Og kontakt os, den skal så hen til kontakt os siden. Så hvis vi prøver at fortsætte her, der skal jo ligesom være lidt mere end bare overskriften her. Der skal i hvert fald være, så skal den her lige sådan der. Der skal i hvert fald være et eller andet form for tekst her, et eller andet med, vi tager, vi ændrer det her til H2, H4, H3, nok ærligt talt en hernede, 18, medium rate, semibold, sådan der. Vi tager R i alle opgaver, vi laver. Okay, nu skriver vi bare noget tekst, det er lige meget hvad der står, vi laver. Du får den bedste service ved os. Sådan der, og så den her, der skal der i hvert fald lige være en max rep på 1200 og padding hernede til højre og venstre. Og så skal vi lige have lavet et eller andet form, hvis vi lige gør sådan der. Det var her, og den skal gå nedad. Den bliver nok tilføjet forkert, den der. Sådan der, den skal gå nedad, yes, sådan der. Så hernede, så skal vi nok lige have lavet et eller andet form for citat.
det her siger vores kunde. Der skal selvfølgelig lige være sådan der. Og så skal vi have lavet et icon her. Der kan vi gå ind og bruge framers indbygget her. Det var ikke den der jeg skulle bruge. Jeg skal bedre lide de her. Sådan der. Og så skal vi have quote. Lad os bare finde i stedet for. Sådan der. Sådan der. Og så det her. Og der. Og den skal jo så stack den der vej. Og den her, den skal i stedet for have fedt. Sådan der. Og der kan vi måske så bruge den der op, ligesom vi har brugt der. Og så bowl. Så skal vi selvfølgelig lige, altså hvis vi lige navngiver det her, så vi ved hvad der er. Overlay. Body. Header. Quotes. Vi ved hvad fanden der er hvad her. Og så her, der skal der være gap, der skal være 128, sådan der. Og så bla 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 bla. Sådan der. Så tænker jeg, noget der vil give mening at lave, det er, hvis vi lige går ind på deres nuværende side, så kan vi se her, der er der lavet sådan en boks her. Og det giver egentlig lidt mening at lave, ligesom at der også er deres telefonnummer her. Hvis vi lige prøver egentlig at tilføje det. Hvis vi lige gør den her boks her til en component og kalder den, hvad den skal så hedde, nu skal jeg lige tænke mig om. Den skal bare hedde, vi gør den bare boks. Sådan der, så kan vi bruge den hernede. Så hvis vi lige gør sådan der, og smider den ind i der. Og gør sådan der. Og så skal det også lige have gap. Det var så forkert. Lige husk at lægge alt det her i en stack, ellers så cooker det. Sådan der. Så skal vi bare lige ind her og lave en, hvor der er en variation uden icon, with icon, og så der skal vi igen bruge ham fætteren her, og lige gøre den til 24 phone, voila. Den skal vel være, den der, den er faktisk meget lækker. Fill. Sådan der. Og den skal vi så have with icon. Og så skal vi lige give den her create. Sådan der, så vi kan ændre den her. Og vi kalder den bare 0. Det er selvfølgelig bare et versionnummer. Spørgsmålet er, den der, den ser faktisk det ser ret grimt ud, den boks der, for at være helt ærlig. Hvad hvis vi i stedet for gør det her hvidt? Sådan der. Til at starte med, så kan vi måske lige smide fedt. Lige smide padding. Det var ikke sjovt. Det gjorde den ikke bedre, den boks der. Fint. Hvis vi lige giver den sådan lidt, den her boks her, sådan en lille smule. Og spørgsmålet er også, om det skal være blåt. Hvis vi giver det sådan en lille smule. Sådan der. Det ser næsten også bare grimt ud. Det kunne godt være, at vi bare skal køre med hvidt der, og så hvidt her. Og det skal så næsten være sort. Sort, sådan der. Og der skal selvfølgelig lige... Der skal selvfølgelig være lidt gap imellem her. Hvad gør den nu?
Den skal være på fill. Og der. Det skal faktisk være herude til. Der skal jo næsten være lidt. Der skal næsten være 16. Og så skal der være gap i midten på 20. 12. Sådan der. Den ser næsten bedre ud. Og så hvis vi måske laver en under. Lige gør sådan der. Add stack. Der. Og der skal blive 8. Og så kontakt os i dag. Sådan der. Den skal så være uden ikon. Den ser selvfølgelig ikke lige så god ud. Vi fjerner den bare. Der er næsten lige lidt for meget mellemrum her. Spørgsmålet er næsten om... Den er så i hvert fald ned til 64. Og har den her body, den har max width på 1200. Sådan der. Der skal være laves et eller andet citat her. Men spørgsmålet er om den er lidt for højt op. Jeg skal lige prøve at opdatere. Og reloader siden. Sådan der. Ser egentlig meget godt ud. Så selvfølgelig mangler knapperne er blevet lavet. Citattegnet er måske for stort. Det kan være at generelt vi skulle gøre den her. Det kunne være at vi skulle gøre 700. Og så skal den her ned selvfølgelig lige følge med. Hvorfor stiger den ikke bare automatisk? Ja. Er det så 0? 0. Relativ 100. Sådan der. Så kan vi jo godt igen lave lidt større her, måske 96. Sådan der. Hvordan ser det ud, hvis vi lige går tilbage? Det ser faktisk okay ud. Der skal selvfølgelig laves, at når man ligesom holder knappen over tingene, at der så faktisk sker lidt. Ja. Så skal vi i gang med noget under headeren. Nu skal der ligesom laves noget hernede. Det går ikke bare med kun det her. Til at starte med, vi gider ikke at fikse navbaren for telefon endnu. Hvis vi lige prøver at kigge på det her på telefon, det ser jo sådan set okay ud. Jeg troede faktisk, det ville være helt smadret, men det er faktisk fint. Skal vi lige fikse den her op. Hvis vi lige starter med at gøre den her til en component, eller en navbar. Ja, den har så allerede lavet 3 for os, det er faktisk lækkert. Så hvis vi herover, der skal vi... Det er så faktisk... Den her, den skal ikke være visible. Og den her skal heller ikke være visible. Og så skal den være start. Og så skal vi have lavet... det er så... Sådan der. Add stack. Den skal så være 70 og så 8. Ej, det skal ikke være 70, hvad tænker jeg på? 36. Dang. Og den skal gå nedad. Lidt større gap, måske 2. 8 i højde er måske også meget. 6. Og de her, den skal være fedt content. Nu skal jeg lige tænke om, nu skal den her, den skal så være justify. Sådan der. Så hygger vi, fordi så kan vi gøre sådan, at når man klikker på dem her, så åbner den. Ja tak. Det ser okay ud, hvis vi bare lige har fundet ud af.
Ja, bare for der er 24 imellem her. Hvor var der så meget til siden? Det er da faktisk rimelig vildt. Nå, det er fordi den er på fill selvfølgelig. Jeg synes bare, det ser lidt presset ud her. Som om der er mere plads. Nå, det er selvfølgelig heller ikke det, det hele skal handle om. Nu har vi her, så skal vi finde ud af, hvad der skal være hernede. Så, jeg tænker i hvert fald, der skal laves noget med, hvilke services de tilbyder. Hvis vi bare lige starter med at tilføje en frame her, så vi bedre kan lave en stack her. Hvis vi kalder den her services, så skal vi have den her ind i en stack, og den skal ind i en stack. Så skal der i hvert fald være nogle billeder med, hvilke services de tilbyder. Hvis vi lige starter med at uploade dem. Det er selvfølgelig ikke sådan, som det ser ud nu, at det er som det skal se ud. Men det er bare lidt nemmere lige at arrangere derover. Der er noget nedrivning og noget. Så hvis vi gør sådan der og sådan der, så har vi billederne her. Den kalder vi billeder. Den skal nok endda laves ind i en stack mere. Så skal tilføjes noget tekst. Det er faktisk sådan der. Og den skal være der. Og den her stack skal være fixed height og 600. Nu ved jeg så ikke lige, hvad der er sket. Der skal være fedt her. Sådan der. Okay. Okay, nu skal jeg lige tænke mig om her, fordi den her skal jo have film. Og hver frame herinde skal jo egentlig også være anderledes. Grid. Ja, sådan der. Nu begynder det at ligne noget. Så vi har det her derovre. Og så her der kan vi skrive. Sådan der. Og den giver vi lige en H2 og en film. De her billeder her, dem skal vi selvfølgelig lige ændre lidt på, men nu det er et meget godt udgangspunkt det her. Hvis vi lige tager at starte med lige tilføje noget padding til toppen, måske 96, sådan der. Og så skal vi give max width her på max width, det her, sådan at den kun kan blive 1200 pixels. Voila. Den er også meget, se, der er meget hvid baggrund. Det kunne være, at vi kunne ændre hele baggrunden her til sådan lidt mere. Det er også for meget med gul baggrund, er det ikke? Eller kan det noget? Det er lige lidt for meget. Lad os lige tage den her grålige her i stedet for. Hvis vi lige opdaterer her. Ej, nu er den i stykker her. Det er faktisk lidt irriterende. Hvorfor den gør det? Det kan være, at det er fordi den her er sat der. Lige se om det hjælper der at fikse det. Ja tak. Okay, så vi har noget services her. Så skal vi have tilføjet. Vi smider lige en hel i en stack, eller så. Nu kopierer jeg lige det tekst, der er fra den nuværende side, fordi at det er lidt, sådan, der lige er lidt mere at gøre godt med. Og det skal så være 16. Ja. Ja, 16, det er godt. Okay, så vi skal starte med lige at alle billeder nogen, der ligger ned. Har vi nogen, der er vandret i stedet for? Nej, det er der ikke desværre. Fordi at hvis vi prøver lige at se, hvordan gør den det.
Det ser ikke godt ud. Vi skal i hvert fald give dem noget 16. 16. Og 16. Og så skal de lige gap. Er det den her, der ændrer det? Ja, og så kan det faktisk godt være, at vi måske skal give den her, at den fylder 1,1. Så den fylder lige lidt mere end selve teksten. Og hvis vi sætter det op sådan her, så giver det kun mening at have et ekstra billede her. Jeg tager bare det her maling. Man kan jo selvfølgelig altid ændre det til det, man selv har lyst til, fordi at det er jo ikke det, som det her det går ud på. Der skal også være noget cap her, 48. Og så den her, den skal padding i siderne, ellers så bliver det lige lidt klaustrofobisk. Det kan også godt være, at vi lige skal give dem her noget cap 16. Se hvordan det ser ud. Ja, ja. Det ligner der noget. Den grå baggrund, den er ikke lige den allerfedeste. Det kunne godt være, at vi bare skulle smide hvid baggrund egentlig ind. Sådan der. At det næsten måske ser bedre ud. Og så kunne det godt være, at vi faktisk lige skulle have den her oppe i toppen. Og så skal vi have den her knap her, den skal vi lige lave anderledes også. Det kunne godt være, at den skulle have samme padding som den her har. Hvad har den? Den har... Jeg skal bare tilføje den der. Nej, den har mere. Det er logoet, der fylder. Det fylder... Hvor meget fylder det? 24. Hvad hvis vi i stedet for bare giver den en fixed height her på fix på 56, så skal den her også have 56. Og det må selvfølgelig også dumt, hvis det er, at den fylder mere end en linje. Altså bare prøv at se, hvordan det ser ud. Og fixed på 56. Sådan der. Det gør måske lige noget her. Det er måske også lidt uheldigt. Det er lidt, det kan jeg godt se. Det ser ikke lige så godt ud. Hvor høj er den her? Height 60, så skal vi blive nødt til at gøre den her lidt højere. 72, det er nok også fint for en navbar. Ja, det er lækkert. Hvis vi lige kopierer den boks her, så kan vi sætte den ind under her. Sådan der, og give den en stack. Voila. Og så smid den til siden. Start, og så kontakt os i dag. Og så der skal vi nok lige give den 200. Nå, det gør den så ikke større. Så vi prøver at se. Sådan der. Det ødelagde selvfølgelig den der lidt. Det er selvfølgelig lidt akavet. Sådan der. Lækkert. Så skal der laves lidt flere sektioner, fordi at det her det er jo ikke nok for siden. Men nu begynder vi allerede at have noget der ligner lidt. Vi ser, jeg har taget lidt inspiration fra den anden her, der er lavet. Der er billederne bare lavet sådan lidt anderledes. Ja. Jeg tænker i hvert fald, der nu, for ligesom at følge lidt designet, så skal vi tilføje noget tekst her, og så et eller andet fyld her, sådan at det skiftevis. Hvad det så lige skal være, det kan måske være lidt mere om selve servicene, som man kan klikke ind på. Jeg tænker, det der vil give mest mening at tilføje hernede, det er lidt ligesom der er på den her side.
noget omkring dem, der ligesom har virksomheden. Så hvis vi prøver at gå tilbage, og så det nemmeste er nok ærligt talt bare at dublere den der, og så lige bytte om på dem her. Sådan der. Og så kan vi bygge videre ud fra det. Sådan, for vi skal til at bygge det helt op igen. Så hvis vi her måske så skriver, vi brænder for det vi laver. Og så her der kan man skrive, historie om en selv. Så hvis vi bare lige gør den lidt større. Tekst her. Sådan der forestiller sådan, der er det her tekst, og så i stedet for at der hvis vi gør den her til et stack, i stedet for at der så er fill. Sådan der, i stedet for at der så er ligesom 4 billeder, så er der et billede, og så kan man så sætte billederne af sig selv. Sådan der. Jeg ved hvad, lige nu for nu, der tror jeg måske, det er lidt federe, hvis vi bare lige gør sådan der. Så er der billeder af en selv her, kan man sige. Og så noget, der ligesom er godt, måske for ligesom at vise, man opdeler, der kan man bruge framers indbygget her. Hvis jeg lige finder det. Creative, tror jeg det er. Grid pattern. Så hvis vi smider den imellem her. Sådan der. Og så fylder den ud med dots. Hvis den ikke gider hjælp. Og så fill. Height 60. Lidt mere. 84. Vi gør lige så der kommer 4 rækker. Det giver mest mening. Sådan der. Og så i stedet for så smider vi den her opacity ned på 0,1. Sådan der. Og så kalder vi den lige noget herover. Der kalder vi den splitter. Og så padding på top på 96. 48. Den her, den 96. Det er også fint nok. Så gør den til 48. Sådan der. Så ved man ligesom, at man går hen til en ny sektion. Sådan der. Så her der er der et billede af en selv, og noget tekst om det. Man så måske kan klikke videre. Herinde i der vil vi måske kunne lave. Hvis vi lige starter. Hvis vi her inde i, så kan man måske lave sådan en boks, hvor der står, hvor meget erfaring man har. Hvis vi lige prøver at smide en her og tilføje der. Og så skal vi smide den her til absolut. Sådan der. Inde i her, der skal vi så skrive. Så skal vi så lige fjerne den der free. Nu har vi brugt den til det vi skal. Add stack. Det hjælper så ikke rigtigt. Alternativ. Det er så den her, der skal smides til absolut. Sådan der. Og så kan vi skrive erfaring. Eller hvis vi lige starter med at få det til en boks egentlig. Sådan der. Det er den der. Den skal være hernede et sted. Sådan der. Og så erfaringboksen her, der kan vi bruge en 5, 4. Og så smide hvid på. Og så det vender vi lige med. Og så gør vi sådan der. Der. Så går vi her 8 år. Og så hvis vi lige giver hele den her en anden farve. Måske orange. Hvis man så forestiller sig, at billedet der er der, det så ikke lige er en blå kasse. At det er noget lidt federe. Og så skal vi bruge den her regular 8 år. Og det er den her. Der skal vi lige give den radius på 6, 16. Og så
Så hvis vi lige height, der smider vi fixed i stedet for at give den en på lidt højere. 120 erfaringer, og så her der, okay, hvis vi lige laver den her færdig, så kan vi duplikere den. Hvis vi lige til at starte med laver overflow visible, sådan der, så ser det lidt bedre ud. Og så skal vi også lige herop, overflow visible, og et tak længere. Det er lidt besværligt, man skal det her, men sådan er det. Sådan der. Så har vi vores kasse her. Den skal så ikke være, skal være 80%. Sådan der. Der, ja. Hvorfor er det, den fylder den så meget? Fed. Det der er ikke sådan så fedt ud, det der egentlig. Måske det er fordi den her, den skal være større. Erfaring 8. Så skal vi bare 20 plus år. Og sådan der. Og så der. Projekt. Vi kan også gøre det omvendt, så der står her 20 plus, og så års erfaring. Og så projekter gennemført. Der skal næsten være et eller andet, der ligesom viser, at, at det er en anden ny slags. Sådan der. Og sådan der. Og så with. Ja, den skal så kun lige være 4. Og så skal den være gray. Og så skal den være 20. Og så skal vi lige sørge for, at der er padding top. Nej, vi gør bare sådan her. Jeg kan ikke den så i stykker. Width fixed 4. Height fed. Nu skal jeg lige tænke mig om, fordi jeg vil gerne have, at boksen ikke bliver større, men at det bliver presset ned. Er det så den her, eller hvad? Top 24. Ja, det skal så bare lige være sådan der. Sådan der. Lækkert, lækkert, lækkert. Jeg kan se, at den er lidt ødelagt på telefonen, hvis vi lige her gør den her til, at den går. Så ikke den, det er så inde i her. Nå, der gik den der i stykker. Fedt content. Nej, det bliver det ikke bedre af. Hvor meget fylder den her? Nå, det er fordi vi havde... Hvorfor er billederne ikke firkantet? Hvorfor er de aflange? Det giver da ikke nogen mening. Det er sådan set fint nok det her. Vi skal bare lige sørge for, at den her, den er over. Sådan der. Og så her, der skal den også. Og så den her, den skal gøres sådan der. Og billedet her, frame, den går simpelthen ud over. Det er en god start. Det er den der. Ja. Nå er det sådan der. Height, det er så fordi vi er på telefon, så kan den ikke. Nu kukker det lidt her. Ja. Det er selvfølgelig lige at fikse det. Det er... Hvis vi faktisk lige gør sådan der i stedet for. Og så... Det billede, så hvis vi gør den her. Så sådan der.
det var bedre. Det bliver stadig presset lidt op. Jeg ved altså ikke lige, hvad det er, der gør det. Det er noget her. Height, det bliver bare til. Fedt. Sådan der. Så hygger vi. Ja, ja. Så er der kun lige den her fejl tilbage, men det kan godt lige fikses automatisk ved at gøre sådan der. Og så lige sætte den der. Og så gøre sådan der. Og sætte den der. Sådan der. Nu ligner det, at hvis man sætter billedet ind der, at det nok skal spille. Og så er der billederne der. Hvis man lærer om, hvad er det her for den tekst, det er regular. Den ser 14 ud. 20. Jeg tror sgu vi kører med 20. Så vi lige prøve at se, hvordan det ser ud, hvis vi lige opdaterer. Gør sådan der. Ja, ja. Det ser sgu meget lækkert ud. Der har vi to sektioner. Man kan tilføje tekst her. Har noget her. Så skal vi egentlig bare måske tilføje en sidste sektion, og så måske noget med deres maps lokation. Nej, det giver måske ikke så meget mening, når det er, at de ikke er en forretning. Hvis vi lige gør sådan her, og tilføjer den hernede. Og så lige kalder sectionsene noget her, så vi fatter, hvad der sker. Splitter den, og så lagt udenfor. Sådan der. Og den skal så måske lige have lidt mere, for at de der ikke går ned. Det ser godt ud. Så skal vi bare lige finde ud af, hvad der skal være nu her. Nu tænker jeg, der skal være sådan 3 kort, hvor der ligesom måske står tømmerarbejde, bla bla bla. Det er jo så bare start. Så ligger sådan der. Og så tilføje en stack. Den jeg vidste ikke løn. Add stack. Sådan der. Bare lige for at der er en stack det rigtige sted. Det er nogle gange lidt svært. Stack. Stack. Der. Løn more. Sådan der. Så skal vi have lavet 3 kort. Hvis vi bare prøver at starte med det ene. Den her, den skal sættes til max with fixed. Sådan der. Jeg tænker, at vi skal køre sådan lidt med sådan ligesom her. Men måske hvor der er lidt mere tekst på de forskellige. Så jeg tænker, at vi kan gøre sådan her. Nu skal jeg lige se. Vi skal i hvert fald have noget tekst. Det skal være... Ja, nu skal vi bare lige have det på, så vi ved, hvad vi vil have. Sådan vi... Jeg tænker i hvert fald, at vi lige tynder den der upside down. Så heroppe, der skal vi have et form for ikon. Hvis vi bare... Nu finder vi bare nogle simple ikoner. Så vi gør sådan her. Og så tilføjer vi checkmark. Check. Det var ikke den, jeg vil have. Sådan der. Og den skal være fed. Og vi vil gerne have den der farve. Og så kan vi her skrive tømmer arbejde. Nu er vi så ved at lave. Det kan godt være, at vi lige skal gøre. Den der skal slettes. Så hvis vi lige gør sådan her. Ja, godt sted. Tømmer. Hvordan ser det så ud, hvis vi gør sådan her? Så her der skal der være normal tekst. Der bruger vi regular. Og så hvis vi
Sådan der, og så bare lige for sjov tilføje 3. Og så kan det godt være, at det ikke er den der, vi skal bruge. 2'eren, det er selvfølgelig heller ikke dumt. Vi bruger 3'eren. Så her der kan vi skrive noget om det. Hvis vi lige prøver at finde lidt her. Nu har jeg nemlig noget tekst liggende her, som vi kan bruge. Fedt. Ja. Hvis vi så tilføjer 3, så den her, den skal i hvert fald være noget mindre. Sådan der. Så hvis vi tilføjer 3. Nu begynder vi at have noget, vi kan arbejde med. Så skal der være, hvis det er en til logoet, en stack til der. Og så skal vi have en knap, hvor der står læs mere. Og den skal linke. Så nu linker vi bare lige til google.com igen. Hvordan ser det ud? Den er tof, den der. Den skal vi ikke bruge, vi tager den her. Lækkert. Det kan måske faktisk godt være, at vi lige i stedet for at gøre alt det, at vi gør noget helt andet. Sådan der, læs mere. Sådan der. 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 Og så lukker vi de der til en component. Det skulle så ikke hedde det. Fint. Sådan der. Nu kan vi lidt nemmere arbejde, fordi når vi så ændrer det et sted, så ændrer det alle 3 steder, og så efter kan vi ændre det til de 3 forskellige. Til at starte med, så tænker jeg i hvert fald, at vi prøver lige at se, hvordan det ser ud, hvis vi ændrer det helt ned til 12. Sådan der. Og så måske der. Og så et gap, der skal i hvert fald lige starte med at være lidt mellemrum mellem dem. Måske endda mere. 24. Og så skal der være, den skal være fyldt ud med, ja, det er okay. Spørgsmålet om det her så skal være hvidt. Den her, den skal i hvert fald nok være hvid. Så. Og så skal vi tilføje padding til top 16, 8, 16, 8. Og så skal der hernede radius på 16. Border. Ja, derovre det skal man bare lige ignorere. Jeg starter altid med at lave til her, og så ser vi, hvordan det ser ud. Sådan der. Det kan faktisk potentiale for at blive meget godt, det her. Ja, til at starte med, inden jeg får pip, så skal vi lige tilføje noget padding til toppen her. 72, sådan der. Det der, det skal i hvert fald laves lidt anderledes. Jeg tænker, hvis vi kan gøre det her til en component, read more, kalder vi den. Og så kan vi herinde nemlig tilføje, at når man hover, så der kommer måske en streg. Sådan der. Jeg skal bare se, hvordan det ser ud. Ja, det er så ikke helt sådan, at jeg vil have det. Det var mere, at der kom en streg under det. Hvis vi herude i stedet for. Nu skal jeg lige tænke mig om. Vi gør bare, at den her, hvis vi lige starter med at tilføje en stack her. Til at starte med, så skal vi lige gøre sådan der. Layout. Så er vi kørende. Og den her, den skal være på fit content. Fill. Og hvad den her på, den skal være på. Fill. Og den her skal være på fit.
er den stadig 1200 i længde. Det giver ikke mening. Auto. Fill. Ja, det er fordi at... Ja, det kan man ikke. Kan vi ikke bare lige gøre det mindre? Altså, det irriterer mig, at man kan se så meget. Nå, så måske at den her boksen er i... Hvis vi har den i samme farve. Nej, det kommer til at se dumt ud, det der. Vi gør bare, at når man markerer teksten, så i stedet for, så bliver den lidt tykkere og lidt større. Hvordan ser det ud? Okay, det ser hæsligt ud. Den skal nok ikke blive større, den skal måske bare blive tykkere. Sådan der. Ja. Det var lidt bedre. Tømmer. Det ser stadig ikke godt ud, det her. Altså, det er ikke fordi, man tænker, wow. Sådan der, så måske her, der skal vi generelt lige have tilføjet lidt mellemrum mellem det hele. Der. Og så det herinde, der skal godt være sådan mellemrum. Sådan der. Sådan der. Det ser måske lidt mere lækkert ud nu. Så lige prøve at opdatere og se, hvordan det ser ud. Sådan der. Spørgsmålet er, om der skulle være et billede her, eller om det her det er fint. Det kan måske faktisk godt være, det er fint der. Fordi så kan man jo både tilføje vinduespudsning og noget andet her. Ligesom tilføje sin egen. Ja. Lækkert. Noget jeg lige har tænkt på, det er, at vi skal lige... Det irriterede mig lidt før, da jeg så det. Heroppe, herinde, der skal lige tilføjes her. 20. Sådan der. Jeg tror, den her, den skal have en højere højde. 750. Sådan der. Så lige prøve at se, hvordan det ser ud, hvis man er på telefon. Okay, det deroppe, det ser forfærdeligt ud. De skal slet ikke være så tykke der jo. Nå. Det ser faktisk meget godt ud. Ja, vi skal så lige gøre så herover. I stedet for at den går til siden, så går den nedad. Og så måske, at der er lidt herover på telefonen. Sådan der. Telefon. Ja, det ser måske lidt mere overkommeligt ud, det der. Hvis videoen her ikke lige skal blive for lang, så kan det være, at vi skulle til at slutte det af med et sidste stykke. Det kunne være en sidste en, hvor der står et eller andet med kontakt os i dag. Ja, hvis vi lige prøver at se. Der skal være et eller andet hernede, hvor der klik her for at komme i gang-agtigt. Så hvis man måske lige tilføjer noget her til sidst, hvis vi lige gør sådan der. Bare lige for at vi bedre kan gøre det. Så hvis vi fylder den her ud. Hvis vi fylder den her ud med en farve, sådan der, og så lige fletter vores der. Og så den her, der kalder vi den afslutning. Og så skal der være noget padding på toppen, 6 eller nej, det var
ikke sådan. Hvad er det, vi har givet farve? Det er den her nede, vi skal give farve. Der, farve, der. Og så der, den skal væk. Og så padding top 72. Så inde i her, så skriver vi, mangler du hjælp? Kontakt os i dag. Olla. Og så tilføjer vi lige til, at den her, den skal være sådan der. Den er lækker, den der. Og der skal være noget padding her, top 24. Det skal så bare lige være en hvid farve jo, i stedet for. Og så hernede, så laver vi telefonnummer og mail. Så vi gør sådan der. At der. Og der. Og så der. Så skal vi så lige ind og gøre her. At de her ting her, at vi kan ændre dem. Color. Voila. Ikonet. Det skal også lige være til en variabel. Sådan der, fordi så kan vi nemlig herudefra. Hvis vi lige prøver, hvor fanden er den henne? Der. Den skal gå der. Så den er jo egentlig fin nok, men spørgsmålet er, om det skal være en anden baggrund. Hvid. Ja, det skal nok være hvid. Så skal vi også lige ind og gøre så den her. Det her, det er en farve. Background 2, den er fin. Det kan så være, at vi lige skal gøre den grå, og så bare lige 50% i stedet for. Så mail. Og så skal vi her, bare lige en mail ind. Og det er så man kan se, hvordan det ser ud. Det kokser så lidt, det der. Det er lidt uheldigt der. Nu skal jeg lige tænke mig om. Fed. Sådan der. Så bliver vi nødt til at gøre den samme størrelse. 250. Og så skal vi lige tilføje her noget mellemrum 24. Og mellemrum her også, ellers så ser det der helt forfærdeligt ud. Og så hvis vi lige gør sådan der. Så kunne man hernede i bunden måske lige tilføje. Hvis jeg bare lige så her. Så skal jeg så bare lige herude for nu. Så skal jeg lige tilføje cap igen. 24. Så herude i siden, der kan man jo så gøre det, at man så skriver sin. Og hvis vi lige til også lige maps. Vi kunne tilføje her. Det er så bare lige den almindelige. Så hvis vi lige bare lige gør sådan der. Den skal have en border på 2, 3, 4. Der kan man så tilføje sin lokation, og så. Det ser også skræmt ud, det giver ikke mening til sådan noget her. Hernede, der tænker jeg, at der kan man. Der tilføjer vi CVR. Der kan være alt muligt nyttigt information hernede. Der er jo noget, der man bliver nødt til at have. Have på sin side. Det kunne være sådan noget som ens adresse, hvor man er placeret.
Skulle vi alligevel have brugt en stack mere. Det kan godt lidt irritere mig. Så skal vi gøre sådan her igen. Fjern her, og så max width. Bare jeg hader, når sider de sådan kommer helt ud. 24, 24. Adresse. Hej, 1. 999. Hejby. Danmark. Bare lige sådan, at der er et eller andet her. Så jeg skal lige prøve at smide den ud og se, hvordan det ser ud. Og så hvordan ser det ud herover. Så er det faktisk okay ud. Og lækkert, hvordan det bare virker. Hvordan det ser lækkert ud på telefonen fra start af. Sådan der. Det sørger for, at det ser okay ud. Sådan der, så hvis vi lige opdaterer siden. Ja, der er i hvert fald noget, vi lige skal gøre her. Der skal i hvert fald være 172. Der skal være noget større mellemrum her. Sådan der. Normalt så vil man jo så selvfølgelig tilføje flere felter. Eller flere sections hernede af. Men videoen her, den er allerede en time, så det vil bare tage for evigt. Man vil selvfølgelig tilføje flere sections nedad, for ligesom at få mere fyld på, og der er nok mere, man også skal sige. Det ser heller ikke helt lækkert ud, for at være helt ærlig. Hvis vi måske lige fikser det som det sidste. Så den her, den kalder vi bare button. Button. Top. Button. Anden del. Jeg ved ikke, om jeg staver det rigtigt. Så hvis vi herover, der skal i hvert fald tilføjes deres logo. Hvis vi gør den 200 gange 200. Og så logo. YouTube der. Og den skal så lige smides der. Og så der. Den her, den skal der. Den her skal jo egentlig være under her. Jeg tænker over det. Og så herover der kan der så være en, der hedder services. Spørgsmålet er, om det skal være hvid tekst, det her. Så er det bedre ud. Det kan også være, at det er den her, der skal have en anden farve. Hvad har vi af farver, vi kan bruge? Den er ikke lige movet. Hvis vi bare bruger sort egentlig. Black 100. Nej, det skal helst være den her. Ja, så må det blive den. Så der. Services, så her der kan man skrive tømmer. Arbejde, så er det jo selvfølgelig meningen, man skal have lidt flere nedad her. Walter. Der skal lige laves lidt mellemrum, ellers så ser det ikke godt ud. Og det skal der også her. 16 mellemrum. Anden del, den skal lige hives op. Nyttige links. Kontakt os. Hvad har man ellers? Vi kan måske bare lave en, der hedder services.
Det kan faktisk godt måske være her. Vi skal have større mellemrum. Farven her, den irriterer mig lidt. Det er som om, den ikke rigtig spiller med det sorte skrift. Hvad hvis man gjorde den sådan der, og så den her sorte skrift. Vent, hvilken en har jeg egentlig givet? Der er ingen givet den noget endnu. Fedt, så har jeg så givet den det forkerte. Vi skal lige følge samme stil hele vejen, ellers så kommer det ikke til at se godt ud, hvis det ikke er samme skrifttyper. Og ja, det tænker jeg egentlig måske er det for den her side. Ja, det er så lidt akavet der. Det er så her, der er farven. Nope, det er her. Sådan der. Publish. Og sådan der. Ja. Det tænker jeg egentlig var det for den her side. I kan downloade det hele ned i beskrivelsen, hvis I selv har lyst til at lave videre på siden. Eller hvis I vil læse mere. Ellers så kan I se nogle af de andre videoer, hvor jeg laver andre sider. Det er selvfølgelig ikke, man vil jo selvfølgelig aldrig udgive et projekt, der ser sådan her ud til en færdig kunde. Men vi har så også kun brugt en time, og man kan jo ikke lave en super lækker hjemmeside på 40 minutter. Det tager alligevel lige lidt tid. Man skal jo så ind og lave alle undersiderne nu, kontaktsiden og så videre med formularen og alt sådan noget. Men ja, I kan downloade det hele gratis ned i beskrivelsen. Ellers så kan I også kontakte mig, hvis I har nogle spørgsmål til, hvordan man gør det. Tak fordi I så med.